Kære lytter, 2 temaer, der har fyldt meget i mit liv, er tro og sang. Min far var præst i folkekirken, og min mors uddannelse som pianist gjorde, at der var meget sang og musik i vores hjem. Både som barn på sangskolen, Sankt Anne Gymnasium, og som voksen har jeg sunget i kor, og virkede også i mange år som kirkesanger. I 1997 besluttede jeg at søge ind på Musikkonservatoriet i København med sang som hovedfag. Som professionel sangerinde kom jeg hovedsageligt til at virke i DR Radio og kammerkoret som solist og underviser. Min barnetro blev i slutningen af mine teenageår og i starten af 20'erne mere til spørgsmål og tvivl. Andre retninger begyndte at vække min interesse, og skridt for skridt bevægede jeg mig ind i det alternative miljø, New Age. Et motiv for også at gå i denne retning var et stort ønske om at have et mere fysisk stabilt helbred, da jeg til tider døjede med forskellige halsinfektioner, som påvirkede min evne til at synge. Medicin har jeg aldrig været glad for, og søgte derfor på dette tidspunkt de alternative behandlere. Min erfaring og forståelse var også, at der var stor sammenhæng mellem krop og psyke, så det var nærliggende for mig at søge mentale og åndelige alternative vejledere i håbet om også psykisk at blive mere stærk. I det alternative miljø involverede jeg mig dybere, og nogle af mine overbevisninger ændredes til: der findes ikke noget rigtigt og forkert. Mennesket har ret til at handle, som det vil, og efter sit eget behov. Det skal kun stå til regnskab over for sig selv. Og at blive såret og at såre andre er et naturligt led i ens udvikling til at nå et højere trin bevidsthedsmæssigt. Disse overbevisninger og tankemåder lå langt væk fra min opdragelse, men de blev med tiden mere virkelige for mig, og tankerne blev til handling. Yderligere tog jeg nogle drastiske beslutninger i mit arbejdsliv, tilskyndet af spirituelle vejledere, og andre personlige hændelser bevirkede, at mit liv blev en nedadgående spiral. Jeg endte i en dyb depression og blev indlagt på psykiatrisk hospital med selvmordstanker. Der modtog jeg forskellige præparater af medicin og sagde ja til at modtage ECT, elektrochokbehandlinger. Det blev i alt til 26 behandlinger. De hjalp mig ikke. Men mange bivirkninger blev følgerne af disse behandlingsformer. En veninde, jeg havde været sammen med i det alternative miljø, kom til den erkendelse, at hun ikke kunne klare sit eget omskiftelige liv, og at hun måtte søge hjælp hos Gud. Under mit hospitalsophold kom hun og besøgte mig, men jeg var meget skeptisk og kunne ikke bruge hendes erkendelse i mit liv. Til gengæld mente jeg,
at jeg nok skulle finde ud af mit eget liv og blive rask igen ved bare at få et arbejde. Psykiaterne var i tvivl om, hvad de skulle tilbyde mig, og i min dybe magtesløshed sagde jeg til slut ja til min venindes forslag om at bede. Jeg begyndte derefter at komme i 7. dags adventistkirken og til bibelstudier. Guds ord trængte på trods af min tilstand ind. Og specielt et bibelvers, som står i Filipperbrevet, klyngede jeg mig til. Alt formår jeg i ham, som giver mig kraft. Psykiateren skrev blandt andet i journalen, at hverken medicin eller ECT havde hjulpet, og at man ikke kunne kommunikere med mig efter den sidste ECT. Til gengæld skrev han videre blot 3 uger efter den sidste behandling, at jeg havde fået håb ind i mit liv, var i stand til at tænke på fremtiden, og at mit humør var bedre. Nye tanker kom i mit sind gennem viden om og troen på Guds kærlighed til mig og alle hans skabninger. Nye hjernebaner blev skabt i min ødelagte hjerne. Jeg erfarede, at der er kraft i Guds ord, og at det er tro og adlyde fører til sand helbredelse for kroppen og sindet. 2,5 måned efter den sidste ECT i sommeren 2006 blev jeg udskrevet fra hospitalet. Jeg havde været indlagt i 10 måneder. Mit liv har ændret sig meget i løbet af de sidste år. Jeg følger enkle helseprincipper, som er nævnt i Bibelen. Ren luft, sollys, mådehold, hvile, motion, rigtig kost, brugen af vand og tillid til Guds kraft. Denne livsstil styrker både fysisk, mental og åndelig helse. Og ud fra disse principper hjælper og underviser jeg andre mennesker. Jeg har altid sunget, men jeg har aldrig elsket det så meget som nu. Og jeg underviser i sang og stemmetræning. Jeg har også forstået, at mit talent er en gave. Og det er mit håb med denne CD at udtrykke min taknemmelighed over alt, hvad Gud har gjort for mig, og at han vil blive prist gennem teksterne, melodierne og stemmen. Forfatterinden Ellen G. White skriver således: evnen til at synge er Guds gave. Lad den bruges til hans ære. Guds fred og velsignelse. Margit Bavnhøj. Stem op din sejrssang, mig himmelsk melodi. Må verden høre denne sang, at nåden den er fri. Lovsyng vor Herre Gud, at han
Hvor langt fra hjemmet spurgte jeg, og vægteren gav dette svar. Den mørke nat bebuder nu Guds skønne morgen klar. Og fatt dig mod, og græd ej mere, til håbets stjerne mod dig ler. Snart du det lyse rive ser, hvor du din hjemstavn har. Jeg spurgte kampen i hans strid, og dette var hans glade sang. Jeg kæmpe vil med mod og flid, ej striden bliver lang. For sag dig, man trofast vær, snart livets kamp til ende er. Der hviler du med
O kære bønnes tom, så bliv, som kalder mig fra verdens vid, og byder mig min faders syd, at tolke al min trang og nød. Når sovens stunder langsomt svandt, min sjæl hos Gud
sin. Helt overgivet, alting er vel. Glæde og lovsang opfylder min sjæl. Himmelens engler bringer fra Gud trøst og opmuntring, kærlighedsbud. Dette skal ske,
Når vi vandrer med Gud, og lyder hans bud, hvilket lys der bestråler vor sti. Han vil følge enhver, som hans vilje har kær, og som finder sin glæde deri. Tro og lyd, der ved glæde og fryd, Gud os skænker i nåde, derfor tro og lyd. Vi kan vandre så trygt, når vor sorg og vor frygt, og hvor kommer vi lægger på Gud. Om en tung er vor gang, går vi frem med sang, når vi tror og lyder hans bud. Tro og lyd, der ved glæde og fryd, Gud os skænker i nåde,
die